Min datter hun er 9. Ja. Hun går i 3. klasse. Der er 12 piger i hendes klasse. Der er to der ikke har en mobiltelefon. Mm. Og hun er selvfølgelig den ene. Ja. Hold, altså undskyld jeg siger, det. hvad fanden laver i forældre? Ja. Jeg kan ikke i min vildeste fantasi se nogen grund til at børn skal have en smartphone. Nej. Jeg, jeg kan ikke se det. Nej, man lærer jo læse og, og det jeg jo kan se, det er det der betyder noget for børns læseudvikling, det er at de læser skønlitteratur derhjemme. Mm. Punktum. At, at, at punktum? Det Nej, er det punktum. Jo bare... Fag er ændret på grund af teknologi. Ja. Og det har de jo selvfølgelig ikke lært på læreruddannelsen, hvis det er 20 år siden, de gik der. Altså, og derfor skal de have efteruddannelse i det. Men de skal også, hvis du spørger mig, tvinges til at gøre det. Og der kommer den store diskussion, jo så, som jo desværre har fyldt rigtig meget i grundskolen, der. skal skærmen forbydes? Det bliver der jo ævlet om konstant. Ikke? Nu skal jeg til folkemødet i aften og diskutere blandt andet det. Og selvfølgelig skal skærmen ikke det, Velkommen tilbage til Cybersundhed, når teknologi møder mennesket. I dag har vi besøg af Simon Skov Fogt, som er lektor og forsker. Han er det, man kalder ekspert i didaktik, eller det, vi andre kalder læring. Og hvordan får vi så teknologi ind i læringen? Hvordan får vi lærerne til at arbejde med det i skolerne og i universiteterne? Vi tvinger dem. Vi tvinger dem til at kaste sig ud i noget nyt og noget ukendt. Husk at like og subscribe, så vi kan få vores gode budskab ud til hele verden. Jamen altså grundlæggende, så synes jeg, at det, der er mest interessant, det er de ændringer, der sker af vores fag på grund af teknologi. Mm. I 70'erne, der opstod det, vi kalder for det udvidede tekstbegreb, fordi nu begyndte vi lige pludselig at skulle forholde os til billeder og grafer og så videre, også i dansk Og det, der jo så er på tale nu, det er altså det, jeg sammen med min phd studerende Tina Heisel, kalder for det udvidede tekstbegreb i anden, eller tekstbegrebet, altså stadig med CH, Tekst. Ja. Fordi teknologi ændrer vores måde at kommunikere på, det ændrer præmisserne for det, og det ændrer også, hvordan vi skal forholde os til budskaber og altså, afsender- og modtagerforhold. De ting, vi kan med teknologi, ændrer jo. Altså, vi kan jo lige pludselig se ting nu, som vi ikke har kunnet se før øh, inden for naturvidenskab. Vi kan lave beregninger. Altså, jeg leder selv en stor læseundersøgelse på Aarhus Universitet DPU, hvor vi laver nogle beregninger på Altså i rundt alle 400.000 børns læsekompetence. Det vil jeg aldrig kunne, hvis jeg... Altså, jo, det vil jeg nok, men det vil fandme så lang tid. Ja. altså, øh, og der, der, er nogle ting der med teknologi, og det der er så min pointe der, det er, at jeg bliver nødt til at vide, hvad er det, teknologien gør, fordi øh, statistik er jo rendyrket manipulation. Mm. Og derfor skal jeg selvfølgelig forstå, hvad det er, jeg gør med det. Og det er sådan det, der optager mig. Okay, tekstbegrebet. Ja. Hvad er det? Altså, der, der er ligesom tre versioner af det nu. I gamle dage, der var en tekst, det, der ligger foran dig, det ved jeg ikke, om folk kan se på kameraet, men så det vil kan Det jeg op, ikke? Jo. Det er så dine noter. Det er en tekst, den består af øh, bogstaver. Mm. Det udvidede tekstbegreb, som opstod i 70'erne, det har vi så ikke lige ved os lige nu, men det ville så være, hvis du havde nogle billeder, eller nogle grafer, eller... Det er udvidet tekstbegreb. Fordi det, der er så pointen, Karaffen. er, hvordan spiller... Den graf du lige har tegnet sammen med det, der står på dit papir. Ikke? Mm. Fordi hvis nu du siger, at der har været en voldsom stigning, altså bare for at ah, tage ja. det ord, en voldsom stigning. Det kan vi tydeligt se. Ja, faktisk. Så kan vi tydeligt se det. Ikke? Og så jo. hvis jeg ændrer øh, y-aksen, så kan jeg faktisk få den til at blive flad. Ja. <laughs> altså, ja. Det vil jo ikke tage det mig mange sekunder. Nej, det kommer an på, hvordan du vender og drejer det. Ja. Ja. Og det er jo, det er jo sådan en, en af de der sådan helt øjenåbne ting i forhold til det udvidede tekstbegreb, altså fra 70'erne og frem, at når vi nu ser en, øh, en graf i tv, og vi får at vide, at øh, nu er socialdemokratiet gået voldsomt tilbage, og så tegner din en graf, der går voldsomt ned, og så jo. hvis du så lige fifler lidt med y-aksen, så kan du faktisk få det til at som om det er status quo. Ja. Det er det udvidede tekstbegreb. Ja. Tekstbegrebet, altså ja. det udvidede tekstbegreb i anden, ja. det er så det tekstbegreb, der opstår som følge af, at du kan få øh, teknologi til at generere tekster. Altså hvis du nu for eksempel spørger øh, chatbots som eller hvad hedder det, øh, sådan noget åbent source AI, om ja, at kreere ja, øh. tekster for dig, ikke? Jo så er det en ny form for tekstbegreb, fordi du har et sløret afsenderforhold, og du kan jo også få AI til at generere, altså visuelt, altså du kan lave deepfakes, altså du kan få mig til at se ud, som om jeg var 20 år yngre, ja. og 20 kilo lettere, det ja. må du gerne gøre, Jasper. Ja. ja. <laughs> øhm, tak. <laughs> det kan du bruge teknologi til, og det kræver jo, at vi bliver nødt til at forholde os til teknologi, på en ny måde, og derfor så det udvidet tekstbegreb i anden, eller tekstbegrebet. Ja. ja, okay. Altså teknologi, et teknologibaseret tekstbegreb. Så man begynder sådan lidt at sige, jeg kan jo ikke forstå øh, grafen uden at forstå teksten bag. Og lige nu der sidder vi så og snakker om ChatGPT og OpenAI, og den viser noget. Og ja. hvordan skal jeg kunne forstå det rigtigt uden at forstå maskinen bag? Er det ikke også lidt det, fordi hvordan Jo, ja, men det er jo min pointe, at det bliver ja. vi nødt til i et eller andet omfang at gøre. Ja. Jeg forholder mig for eksempel til at jeg har en app på min telefon, ja. som gør at jeg kan finde ud af hvor min bil er, fordi jeg kan tit ikke huske hvor jeg har sat den. Ja. Men den app kan bilfirmaet jo, synes også bruge til at spore mig. Det gør de. Det er jeg helt overbevidst om, at de gør, ja. ikke? Og principielt set betyder det jo, at de faktisk også skal overvåge min kørsel. Ja. Og for eksempel, så blev jeg spurgt af mit forsikringsselskab for et par år siden, mm. øh, om de måtte det, så kunne jeg få en billigere bilpræmie. Ja. Så, nej. Hvorfor? Jamen, fordi det ikke rager dem, hvor jeg kører hen. Jamen, det er rigtigt. Et helt klassisk eksempel, der er en tysk kunstner, nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder, mm. men han, øh, han ville gerne udstille, hvad Google Maps var for en størrelse. Mm. Og så tog han en trækvogn og fyldte 100 ja. mobiltelefoner op i den og gik en tur ned gennem en eller anden øde gade. Og så ja. viste Google, at der var trafikprop. Ja. Og apropos min tur herop her til morgen, hvor der jo så desværre var sket et uheld på motorvejen, der kan jeg jo se på min bil, at der er kø. Altså vejen er jo rød lang tid, og det gjorde så, at jeg tog fra eller kørte ja. af. Det jeg ikke helt er klar over nu, det er, jeg ved jo, at tidligere var det på grund af øh, Google. Altså min telefon, de spurgte mig. Ja. Altså, det var ikke fordi, de havde, der var mange biler, det var fordi der var mange telefoner i tæt område. Mit bud er, at de faktisk overvåger bilen lige nu, så de kan lave den de. live øh, altså streaming. For det er jo, jeg får det jo real time. Ja. Og jeg får også forslag fra min GPS om, du kan køre den her vej, så kommer du øh, 10 minutter hurtigere. Det er lige før, jeg tror, du kan være så heldig, at en helt ny bil lige skal acceptere terms and conditions for Google, for at ja. få lov til at køre. Ja. Og, øh, og så selvfølgelig også en hel masse fraskrivelse af ansvar, fordi det er jo ikke deres ansvar, bare fordi du følger. Det er deres anvisning. Så det er stadig dit eget ansvar at køre ordentligt, ja. i så de fraskriver sig alt ansvar med at lave uh, terms and conditions. Ja. Det, er, det er en anden snak. Men, men de også overvåger en big... mig. De overvåger dig. Ja. Og teknologien, den kan blive brugt til alt muligt godt. Og nu er det jo så teksten, du er i gang med. Ja. Uh, og det er tekstforståelse og tekst på næste niveau, og på, eller på udvidet niveau og i anden. Og hvorfor ja. er det så interessant? Hvorfor skal vi vide det her? Altså, jeg behøver, ikke, jeg behøver ikke vide, hvordan en bil fungerer for at kunne køre den. Nej, det gør du ikke. Men jeg vil gerne have, at du kan er i stand til at forholde dig til, om du synes, det er i orden, den her overvågning, som du udsat for. Ja at øh, hvis man forestiller sig sådan den vildeste, altså den kinesiske tilgang til det, ikke? altså så vil du, det er mit forsikringsselskab jo tilbyde mig, det var en billigere bilforsikring, hvis du går over min kørsel. Ja. Og det, jo, altså, jeg, jeg kører pænt. Ja. Ikke? Jo. Men det rager ikke dem. Nej. Og, og, så er vi over sådan noget Kina-samfund og så ja. videre, hvor man kan forestille sig, at altså, hvis nu jeg har været involveret i et uheld, mm. så har jeg svært ved at forestille mig, at politiet ikke lige tjekker min kørsel op til, Altså, og ja. hvilket jeg jo synes ville være fair nok i den situation. Ikke? Jo. Men jeg synes ikke, det er fair, at altså, Google registrerer, at nu kører jeg tilpas mange gange til værløs eller til ja. hvor fanden jeg nu kører hen. Det synes jeg ikke vedkommer dem. Det gad jeg godt. Jeg har ikke en Tesla selv. Men der er jo noget, der hedder CamPol, eller PolCam, hvor man som politiet har adgang til alle webcams, ja. og, og kan få det. Der gad jeg godt at tænke, om de egentlig havde adgang til det, der ligger inde i Tesla. Grunden til, at spørge omkring det er med tekst, fordi en ting er det er med bilerne, men jeg vil gerne vide, hvorfor er det, det er vigtigt, at vi går så et meget dybden med tekst i anden? Hvorfor skal vi forstå, hvad er det, hvad er det der er så vigtigt ved ord og tekst og det her, der det, jo, det, er jo, netop ikke kun ord. Altså, det er jo også billeder, og det er måden, ordene er skabt på. Altså, og Donald Trump er jo et rigtig godt eksempel på, hvorfor vi skal det, eller fik fra Rusland og, og, så videre at vi skal forholde os til, at der rent faktisk foregår en bevidst manipulation med, nu har vi lige haft EU-valg øh, her den anden dag, hvor at det er jo blevet afdækket og det har russerne forsøgt at blande sig lidt i. Mm. Øhm, der er også lige en, en mistænkt spion, der er blevet anholdt, hvis jeg ikke husker helt forkert, her i Danmark, mm. for det. Og det skal vi forholde os til, for hvis vi ikke forholder os til, at altså, når Donald Trump han stiller sig op og siger, it's true, it's a fact, så siger alt i mig, så er det nok ikke hverken sandt eller et faktum. Mm. Og så skal jeg jo være i stand til at kunne tjekke det. Og hvis mm. jeg ikke er i stand til at kunne tjekke hvis jeg ikke ligesom kan gennemskue de teknologier, som... Altså, fordi det, der jo sker med teknologier, det er, at de slører afsenderen, mm. øh, og dermed slører de jo også de intentioner, der ligger bag. Altså, fordi øh, Apple er jo selvfølgelig interesseret i at sælge produkter. Det er deres primære opgave. Det, de har en bundlinje, de har nogle aktionærer, mm. men det lyder bedre, at vi er her for at hjælpe dig. Ja. ja altså, ja. Prøv, prøv at tænke på, hvor mange fordele du har, ikke? Altså, banken, øh, nettet, sociale medier, hvad fanden du har liggende derovre, ikke? Ja. Men øh, Og det er jo smart, mm. altså på mange områder. Men, men det giver også nogle bagsider, som jeg synes, vi skal forholde os til. Grunden til, at du siger de her ting, det er jo alle sammen eksempler på, hvor man måske ikke helt forstår teknologiens, hvor den kommer fra, hvordan den er skabt, altså øh, forstå algoritmen, forstå, hvad det er, de bruger den til, forstå forretningsmodellen og, og de her ting. Men, men det, jeg synes, der er... Nu er du jo øh, ekspert i læring. Eller, ja, det vil jeg godt kalde mig jo. Ja, skal vi ikke kalde det jo, det? Eller, det vil jeg gerne kalde mig. I hvert fald erfaren. jeg synes også, at jeg er ekspert. Ja. Og, og men der... jeg er ikke ekspert i teknologi. Altså, jeg er Nej. helt sikker på, at sådan en som dig ved langt mere om teknologi, end jeg gør. På nogle punkter tror jeg, du har ret. Jeg har leget med rigtig meget. Ja. Og prøvet en masse dem, så du der af, ja. og fundet ud af en masse ting. Og så har jeg også læst en masse, ikke? Ja. som jo har gjort, at, at jeg ligesom kan koble virkeligheden sammen med, med andre virkeligheder i virkeligheden. Teknologien kan jo være en medspiller en modspiller til at gøre os klogere den kan være en medspiller eller modspiller til, at vi kan kritisk kigge på, hvad Donald Trump siger, eller vi kan bare tage det for gode varer. Og det vi skal ind i, det er vel den her teknologiforståelse, så vi kan være mere kritiske, end vi er lige nu. Og egentlig kan øh, forstå, hvad der foregår bagved, for at kunne blive dygtigere og ikke blive ja. dummere, hvis man kan sige det sådan. Jeg har jo meget længe, ufattelig mange gange på LinkedIn, hvor, som er mit primære sociale medie, gentaget, at teknologiforståelse skal indføres som og i fag i ja. hele grundskoleforløbet. Ja. Nu er det så blevet et øh, valgfag i udskolingen, og så er der sådan et, fik om det ikke i nogen fag, altså det er sådan et, øh, det er sådan lidt. altså ja. fordi den skulle jo også være udgiftsneutral, hvis jeg ikke husker helt forkert, ikke? Den skulle være hvad? Udgiftsneutral. Okay. Altså, det er Så jo den må sådan ikke koste noget? Eller nej, det står ja, jeg ikke. Jo, jamen, det, okay. ja, der var sådan et eller andet med den, jeg er ikke helt sikker på, hvad jeg siger nu, men det, okay. altså, det er jo, der, der er kommet nogle penge til det, ja. men, men det er ikke sådan, så der er kommet sådan en kæmpe ekstra øh, okay. i i skolen. Og det er et problem, fordi jeg grundlæggende mener, at altså, tilbage til det, jeg startede med at sige, teknologi ændrer vores fag. Det ændrer ja. præmisserne for vores erkendelse. Det ja. ændrer præmisserne for vores væren i verden. Ja, okay. Og det er skolens opgave at forholde sig til det. Så vil jeg gerne vide, hvorfor den gør det. Jamen altså, den her, nu sidder jeg, det kan folk se, jeg løfter ja. min telefon, ikke? Altså, det er jo det bedste eksempel på, at øh, altså, apropos, jeg var forsinket, jeg skulle ja. herop, fordi der var der trafikuheld, ja. og jeg svarer på mailen. Ja. Øh, og den ser I så ikke, fordi det er en anden, der har indkaldt til mødet. Ja. Og så får jeg den der mail, øh, er du på vej? fordi ja. I noget faktisk at blive lidt bekymret, fordi jeg var så meget forsinket på den. Ikke? Jo. Og jeg har egentlig tabt tråden, hvad det var, jeg var ved at, det, at sige. Det, dem, det er med endda den måde, vi er på overfor. Ja, ja. Fordi og det betyder, jeg kunne jo også bare ringe til dig. Du kunne bare have ringet til mig. Ikke? Ja. Men, men du havde sådan en, altså, jeg har jo en forventning om, fordi jeg sidder i en bil og jo får bilen til at skrive en banen for mig. Ja der var nogle stavefejl i den, så så den staver ikke så godt. Nej. Æ, eller også var det mig, der var fumlefinger, det ved jeg ikke. Så sender jeg den afsted. Nu har jeg givet besked. Æ, men det, det fordrer jo, at du sidder og glor på, ja. øh, på din telefon, eller at du sidder og glor på, dine kollegers mail, fordi ja. det var en, ikke dig, jeg skrev til. Ja, det er rigtigt. Og, og det kan man sige, det er så i forhold til bilen, men jeg vil ind i skolen, jeg vil ind i ja. skolen så. Lad os tage den ind i skolen ja. og snakke om, hvad betyder det her teknologi så for den præmis, der er i forhold til vores børn, der skal lære og måske også, også som voksne, som skal lære børn noget, forældre. Hvad er det, teknologien så betyder? Hvad er det, det for en præmis for børn og deres indlæring? Jeg synes, du spørger mig om to forskellige ting lige nu. Det gør jeg nok. Ja, øh, altså, fordi, altså det vi ved ja. fra forskning, ja. både her i Danmark og en hel masse også i Norge, blandt andet ved en forsker, der hedder Martha Blikstad Ballas, det er, at den måde, som vi alt overvejende bruger teknologi på i skolen, er til det samme lort som vi lavede før teknologien kom. Eleverne løser repetitive træningsopgaver alene på hver sit device og får automatisk feedback fra systemet. Og det er der jo, altså lige så, lidt som, eller lige så meget som vi kritiserede det, dengang du sad med din latterlige øh, læse- og forstå eller fandighed og sat krydser. Øh, om du gør det på papir eller skærm, er jo det samme lort. <laughs> og, og det betyder, at. at Grunden til, at vi skal have så meget opmærksom på det, det er jo fordi, at vi er ikke noget der til endnu, hvor folkeskolen faktisk forholder sig til, hvad teknologi gør ved os. Det er bare kommet ind som sådan, nu skulle det hele digitaliseres der i, fra, fra tierne med folkeskolerformer, vi skulle have digitale læremidler og huhej, og vi skulle have devices og netværk og alle de forskellige ting. Og det betyder jo, at meget af den undervisning, der foregår i folkeskolen i dag, er det samme, som foregik på papir for 15 år siden. Og det har jo ikke hjulpet nogen Nej, og på ingen måde. Derfor har vi så. Altså, altså, og der er jo flere problemer i det, fordi der er jo masser af undersøgelser, som også viser, at forældrene, som jo er en faktor her, de har nogle. Øh, øh, jeg ved ikke hvorfor du har så bruge, Lidt øh, bedaget opfattelser af, hvad undervisning er for en størrelse. Fordi de typisk sammenligner med det, de selv gik i skole. Ja. Der er en række undersøgelser, der viser, at lærere i vid udstrækning også underviser, som de selv er blevet undervist. Og det betyder, at vi fastholder sådan en form for konservatisme i skolen. Mm. Og når der så kommer... Altså, vi har jo været igennem flere bølger, ikke? Altså, internettet det første, ikke? Og så kom øh, stationære computer, bærbare computer, iPad og Megaspaces, og hvad fanden der, der er så kommet? Og nu sidder vi sådan et gamerum herinde. Altså, der er kommet alle mulige former for teknologier. Mm. Men vi underviser stadigvæk i litteratur, som vi gjorde for 20 og 30 og 40 og 50 år siden. Ja. I stedet for rent faktisk at undervise i... Hvad er det egentlig, teknologien gør ved mig? Hvad er det for nogen... Altså fordi min pointe her med Heidegger, som er en tysk filosof ja. øh, fra gammel, gammel tid, øh, han siger jo, at øh, teknologi er ikke blot og bare redskaber, fordi de ændrer mig som menneske, de ændrer min erkendelse af verden. Og hvis jeg ikke begynder at forholde mig til, at vinden er noget andet end energi, fordi jeg har en vindmølle, eller korn er noget andet end ernæring, fordi jeg tænker på den som noget mad, altså, så får jeg jo et snævert syn på verden. Ja. Og det er jo det, teknologi er med til, fordi den gør nogle ting nemmere for mig. Fordi jeg lige spørger, hvor er min bil henne? Nå, den står der. Okay. Det er jo smart, men jeg skal jo også ligesom vide, de andre sider, der er det. Jeg prøver at tolke på det med Heidegger, så må jeg sige, hvis jeg tager fejl, men man siger måske, at teknologien er neutral, og den, den bevæger sig i den retning, man bruger den. Men og det er den ikke. <coughs> Fordi altså, en, hvilken som helst teknologi har nogle intentioner indlejet i sig. Ja. Facebook har den intention om at blive brugt til oprindeligt til, at nogle studerende på et universitet kunne kommunikere. Mm -hmm. Den kommer så frem, og så 20 år senere er der en anden psykopat på New Zealand, der finder ud af, at jeg kan masse en, en masse bor mm -hmm. ved hjælp af live-funktionen okay. i Facebook. Det tror jeg ikke, Mark Zuckerberg havde tænkt over, da de udviklede den der. Nej. Og derfor skal vi hele tiden forholde os til teknologi. Nogle eksempler inden for IT-sikkerhedsbranchen, der ja. hvor jeg kommer fra. Der er en masse værktøjer, der er blevet udviklet med gode formål. Men der er noget, der hedder laying of the land, og det betyder egentlig bare, at man kan bruge nuværende god teknologi til at hacke med. Og det er lidt det samme. Man kan jo altid vende tingene på hovedet og bruge det til noget andet. Vores gode Janus Friis, tror jeg også, vi kan kalde ham i gamle dage, han lavede sådan en peer-to-peer-tjeneste, hvor han sagde, at hey, nu kan vi dele filer rigtig nemt og hurtigt med hinanden. Det er super godt. Og der er ikke nogen, der. Det er faktisk også krypteret, så der er ikke nogen, der kunne følge med i det. Han havde jo ikke nødvendigvis udviklet den her tjeneste alene på baggrund af, at folk skulle dele kopier af videoer. Altså ja. hele den der verden, der var med BitTorrent og alle de her ting dengang. Det var en fantastisk teknologi, og det teknologi, der bliver brugt i dag. At folk så vælger at bruge det til noget ulovligt eller dårligt moral, det er hvad det er. Det samme med tornetværk og kryptering og alle de her ting. Det er jo alle sammen teknologier, vi bruger, fordi det har en, en indbygget god værdi i sig. Men hvis man kan også godt vælge at bruge den dårligt, altså, du kan, vi kan blive ved. Der er jo gode ting i alting. Og der kommer den store diskussion jo så, som jo desværre har fyldt rigtig meget i grundskolen, der skal skærmen forbydes? Ja. Altså, det bliver der jo evnet om konstant. Ikke? Nu skal jeg til folkemødet i aften og diskuterer blandt andet det. Og selvfølgelig skal skærm ikke det. Altså, fordi skærme kan gode ting. Altså, teknologi kan hjælpe øh, mennesker på mange måder, f.eks. med faglige udfordringer. Det er fantastisk til at skabe med, det er fantastisk til at beregne ting med, det er, altså, det er fantastisk til at analysere ting med, osv., videre, osv., videre, osv. Men hvis vi ikke forholder os til, at teknologi har the dark side også, mm og så bare lukker øjnene for det. Altså, så har vi jo et problem, fordi så kommer det til at dominere det her med børns misbrug og sociale medier osv., mm -hmm. som er ligesom det, der fylder diskussionen lige nu, i stedet for, ja. at vi rent faktisk snakker om den teknologi, der virker godt. Selvfølgelig skal ja. vi ikke forbyde skærme, når vi lever i et land, der ønsker at blive det mest digitaliserede i hele verden. Nej. Altså, så kommer vi ikke til at blive... Hvordan skal vi blive det mest digitaliserede, hvordan skal vi blive det bedste er. på... Vi er. Ja. Altså vi, er, altså, vi jo ligger igen nummer et i FN's liste derovre, altså inden for den offentlige sektor, der er vi det mest digitaliserede samfund i verden, og har været det længe. Så vi er det mest digitaliserede samfund i verden på papiret. <laughs> ja, ikke? Ja. Men når vi kigger på, hvad vi lærer i skolen, ja. og når vi kigger på, hvordan vi kigger på skærmdebatten, og siger, at vi skal have skærmene ud af skolen, ja. så vi er det mest digitaliserede i land, eller i verden, men vi kan ikke finde ud af at bruge den. Ja, korrekt. Og det er jo en udfordring. Vi skal lære at bruge den. Ja. og, og så er vi frem til, hvordan lærer man så at bruge den? Det gør man ved at bruge den. Det gør man ved at udforske den og eksperimentere den, samtidig med, at man så selvfølgelig skal have noget teori. Og det er jo ikke, fordi jeg sidder og snakker om, at folkeskoleelever skal læse teknologifilosofi eller sådan noget. Altså, det kan jeg gøre. Men, men skolen skal give eleverne teori i form af begreber, øh, for at de kan forstå den her verden. Og øh, altså, helt banalt sådan som kildekritik. Mm. Altså, det er jo et fagligt, danskfagligt begrebslåberet til at forholde sig til hvad fanden er det for noget en tekst, jeg har med at gøre her? Ja. Og det er jo selvfølgelig en opgave for skolen. Jeg kan ikke lade være med at sidde. Jeg bliver nødt til at lige at hænge i den her, fordi jeg synes, det er helt vanvittigt, at vi har lavet det mest digitaliserede samfund, uden at vi har uddannet folk til at være i det. Altså det betyder jo, at, at og, og hvis vi kigger på, hvor meget teknologien kan ændre mennesker og kulturen, som du sagde, ikke? Altså, at, at, som Heidegger sagde, altså det, at det er med til at ændre os. Ja. Men vi, vi bliver faktisk ændret af digitaliseringen. Vi bliver ændret af teknologien men vi har på ingen måde lært at være i det. Altså Nej. vi har ikke lært, vi er ikke klar til den ændring, vi er ikke blevet uddannet i den ændring, men vi har bare pushet den ud til alle, og alle skal bruge den. Altså vi... det, der, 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 der er det jo klart, at den der teknologifeticisme, som har regeret i uh, skiftende regeringer her fra siden uh, Anders Fogh og frem, ikke? altså med alle de IT-projekter, der har været på ny, og hvor vi også i virkeligheden mener over det, ikke? altså slut 90'erne, den har jo gjort, at det har handlet om at få det ind, Ja. mere end at det her, handler om, hvad fanden skal vi bruge det til? Ja. Og det, der sker nu, som jeg synes er positivt, det er, at vi er ret mange, der diskuterer, hvad skal vi bruge det til? Ja. Og det begynder der også at komme noget lydhørhed over for. Ikke? Altså, når Tass han siger undskyld til den her generation af, hvad var det han kaldte det, digitale forsøgskanin, eller hvad det er, mm. så er det jo et skridt i den retning, rigtige retning. Men når Mette Frederiksen stiller sig op i folketingssalen og siger, at det her det er den største udfordring for børn og unge, eller den største far, den største trussel, trusle, ja, ja, ja. Ja. Altså, så er der jo et fundamentalt problem, i det, fordi man ikke adskiller skole fra fritid. Og jeg er helt med på, at der er nogle børn, der sidder i skolen og kigger på sociale medier. Mm. Men det er forholdsvis simpelt at forhindre det ved hjælp af en firewall. Få mobilerne væk, så de ikke kan, gå på, den, altså, så de ikke kan sidde og bruge deres egne mobiler. Det er jo blandt andet det, som øh, de har gode erfaringer med på Nyborg Gymnasium, som, altså, hvor Dorte Aargaard også har for fuldt forskning, altså forskningsmæssigt der og kan se, at det har rent faktisk betydet en anden adfærdsændring. Ja. Og det kan vi altså gøre ved det. Men derfra så til at sige, at det ikke skal være der, det er jo decideret dumt. Ja. Altså, fordi det, det gør jo... Det hænger jo, at... ikke sammen med historien om digitalisering. Det hænger jo heller ikke sammen med, med al den udvikling, du har set, hvis du kigger på evolutionen over tid, ikke? Hmm. Hvis stenalderen mennesket ikke havde lært, hvad man kunne bruge en kølle til. Altså... Hvis der ikke havde været en eller anden form for undervisning i det, altså peer-to-peer, -peer, eller jeg ved ikke, hvordan fanden de gjorde det, om vi de havde... De, de havde slog jo bare hinanden i hovedet, fandt de at det ondt. Ja, ja <laughs> eller dyrene, ikke? Jo. Hvis vi ikke forholder os til det, ja. til det, vi gør, hmm. altså så bliver vi jo sådan nogle robotter, ja. øh, og så forsvinder det menneskelige, etiske, værdimæssige aspekt af det her. Ja. Og det er den fejl, jeg ser, der er begået i folkeskolen. Ja. Vi har ikke forholdt os kritisk til det fra politisk niveau, og derfor heller ikke på, på gulvet. At, hvorfor har vi ikke gjort det? For det første så er det jo, altså apropos øh, Ford. Ja. Henry Ford, den der historie, som vi har snakket med om det. fra hans bag. Altså det der er sådan en lille anekdote om Henry Ford, som var ham, der Ford-fabrikkerne. Ja. Han citerer så ofte, jeg tror faktisk, det er et falsk citat, men jeg ved det ikke. Jeg Nej. tror faktisk, det er falsk. Men han citerer så ofte for at have sagt, at han, hvis han nu spurgte folket, om at de vil have hmm. større heste eller biler, ja. så svarede folket, større heste, for det var det, de kendte til og det er jo som et svar på, hvad det er, at politikerne har selvfølgelig lovgivet ud fra, de, hvad de kendte til. Samtidig med, at, at der skal jeg jo også kigge ind af, at det er jo ikke sådan, at vi står fra altså eksperter eller forskere side og siger, at det er et entydigt, vi skal bare gøre sådan her. Vi er jo rygende uenige ja. på mange planer også. Og det gør det selvfølgelig svært sådan at, at navigere i det, fordi jeg jo er, altså, altså, jeg er, betragter mig ikke som sådan en, en teknologi-jubelidiot. Nej. Og dem er der jo nogen af. Altså, også ja. ikke. Men der er jo så også den modsatte grøft, altså dem her, som bare siger, Bad it, altså forbyd det, ikke? Jo. Og der er jeg jo heller ikke. Jeg prøver sådan at være et eller andet sted nuanceret i midten, ikke? Jo. Og, og noget af det, og det der er pointen der, er jo noget af det er holdninger, og noget af det er forskning. Altså ja. for eksempel Andreas Lieberoth, som ja. er forsker fra Aarhus Universitet, som viser, at man ikke entydigt kan påvise en skadelig virkning af brug af skærme. Mm. Så skal vi jo selvfølgelig forholde os til det, og samtidig har vi så i Rashid, som, øh, altså, og nu siger jeg ævler løs, fordi det synes jeg faktisk, han gør, mm. øh, om, øh, at vi skal bare sådan og sådan og sådan og ja. sådan. Hvad fanden skal vi så gøre? Altså, fordi Imam har jo rigtig meget taltid. Ja. Øh, og øh, jeg har dyb respekt for hans forsøg på at begrænse børns brug af sociale medier. Mm. Men jeg har fandme ikke respekt for hans ønske om at begrænse brug af skærme. Og ja. jeg har heller ikke overhovedet nogen form for respekt for, at han blander sig i, hvad der foregår i skolen, for det ved han ingen skid om. Nej. Det gør jeg. Ja. Jeg kender ikke de lægefaglige ting og så videre, som han er meget mere inde i forhold til koncentration og alle ting. Det ved han selvfølgelig langt bedre end mig. Helt sikkert. Men han ved ikke, hvad undervisning er for en størrelse, og derfor skal han altså, holde sin kæft og blande sig ja. udenom og sørge for, at børn lader være med at bruge sociale medier i deres fritid. Og ja. det, er jo, det er jo en forældreopdragelse. Ikke? Det er en forældreopdragelse. Ja. Og, og de... det, er jo, altså, det er jo også noget, altså min datter, hun er ni, ja. hun går i 3. klasse. Der er 12 piger i hendes klasse. Der er to der ikke har en mobiltelefon. Mm. Og hun er selvfølgelig den ene. Ja. Hold, altså undskyld, jeg siger det. Hvad fanden laver I forældre? Ja. Det er jo ikke skolen, der giver barnet en mobiltelefon. Nej. Børn kan ikke håndtere de mangefacetterede informationer og ting, de møder på på en, på en smartphone. Og derfor så, jeg kan jeg ikke i min vildeste fantasi se nogen grund til, at børn skal have en smartphone. Nej. Jeg, jeg kan ikke se det. Jamen, det er jo fordi, vi er bange for, at vores børn ikke kan finde hjem, og vi skal kunne komme i kontakt med dem. Det kan dem, du sgu bruge en domfone til. Ja, enig. Altså, hvis det endelig er. Men så kan de jo ikke få lov til at være på Snapchat med Det deres skal de med. heller ikke. Børn har intet at gøre på Snapchat. Min datter kommer hjem, hun har været på en lejeaftale med en kammerat. Så kommer hun hjem, så spørger hun mig, far, hvem er Ammermanden? Ja. Jeg blev sådan lidt paff, ikke? Jo. Altså, hvordan fanden svarer man lige sådan på det, så siger øh, hvorfor spørger du mig om det? Jamen det er fordi, de har siddet og set nogle videoer sammen på ham iPad der. Øh, nogle, altså hun kom med nogle temmelig detaljerede beskrivelser. Og så blev jeg sgu vred. Ja. Altså fordi det, det er et forældresvigt af rang at overlade en niårig til det der univers. Hvor at, fordi det er jo det, der det er jo, jeg er med på, at de har ikke siddet og søgt efter voldtægtspsykopater, øh, psykopater eller hvad fanden, de, altså. Nej. Men den er bare kommet frem i deres feed. Ja, og det, det... er ni år ikke i stand til. Der er altså forskel på den forældrerolle, der er at give et barn en telefon og give los den vej rundt. Og der må man sige, at for at sige det, du siger om Iman Rashid, der siger han, der har han jo fat i noget, og der skal vi, ja. der skal vi vågne op. Og der vi. skal vi tage handling som forældre. Ja. Ja. Men når vi kommer over i skolen, og vi lever i et digitaliseret samfund, som jeg bliver ved med at sige det, vi er nummer et, og vi skal den vej. Jamen, hvis vi ikke får det ind i skolen, og hvis vi ikke får det brugt ind i skolen på den rigtige måde, og tager stilling til det kritisk, så må vi forske os frem til det, så må vi have holdninger, så må vi have etik, og så må vi have moral med, og så må vi lave den gode uddannelse med skærmen. Ja, og også analogt i lange perioder, ikke? Ja, for det kan jo ikke løse alting, det er digitalt. Nej, nej, men nej. nu er jeg jo læseforsker, ikke? Og, og det, jeg jo kan se, det er det, der betyder noget for børns læseudvikling, det er, at de læser skønlitteratur derhjemme. Mm. Punktum. Ej, punktum? Det Nej, er jo, det punktum. Er jo bare... Okay. Og hvem har ansvaret for, hvad for, fanden der foregår derhjemme, ikke? Jo. Hvis du som forælder synes, at dit barn skal ryge, så ja. er det jo din, desværre din ret at stikke en små i kæften på ungen. Ja. Det er også din forpulede ret, desværre, at stikke en smartphone i hovedet på ungen, fordi du har brug for fred, så du kan lave mad. Ja. Det er et forældersvigt der rang. Ja. Altså, jeg, jeg kan ikke se det på andre måder. Siger du til mig, at de skal læse litteratur derhjemme? Ja. Og punktum? Ja. Hvorfor? Fordi det er sådan en spørgsmålstegn. Er. Ja, godt. Fordi at, altså det, der er med skyndlitteraturen, det er, at spejler vores verden, fordi den stiller andre verdener op for os. Det gør, at jeg ved at forholde mig til at læse og kommer til at forholde mig selv som menneske i forhold til etik og værdier og, øh, og oplevelser. Fordi jeg netop kan nogle ting i skyndlitteraturen. Fordi du har jo ikke på samme måde et faktaforhold. Du skal tale sandt. Altså, du kan lave øh, fremragende skønlitteratur om nogle øh, øh, trolde, eller hvad fanden de er. Mm. Øh, hvad er de? Trollmænd i Harry Potter? Der, ja, der Harry Potter, op, der eller, Gittish, eller, eller, Star Wars, eller eller Star Wars. Eller Star Wars, nu så havde vi den det der. Det var bare en film. Ja. God film? Er filmen lige så ja, godt? Jamen, ej, det er det ikke. Men på Hvorfor internet, er filmen så, ikke lige så godt? Fordi det, der jo også ligger i læsning det er jo, at en betydning for dine fortolkningsevner er jo forbindt mellem teksten, der står på papiret og dine øjne, mm. og den bearbejdning, der foregår inde i hjernen. Ikke? Altså sådan et yndlingseksempel, jeg har på det, det er, at jeg bad min nevø, da han var 8 år gammel, han gik i anden klasse, så lagde jeg en seddel foran ham, hvor jeg har skrevet, nu skal du læse ordet multimodalitetskompleksitetsreduktion. <laughs> ja. Så lagde jeg den foran ham, så sidder han der. Nu skal du læse ordet multimodalitetskompleksitetsreduktion t 3 reduktion. Hvad er det? Mm. Derfor. Fordi man stiller spørgsmålet. Fordi du forholder dig til det, du læser. Du vil jo gerne forstå og alle de ting. Og det, og det, hvad vi kan... betyder det ord der? Det ved jeg ikke. Det var et eller andet, jeg fandt på. Fordi jeg tænkte, at altså, det andet ord, jeg gav ham, det var så undervisningsministerie-imbedsmænd, som han jo også sagtens kunne afgude og heller ikke vidste, hvad det var. Nej. Men det øh... ved vi godt med, ja. Ja, ja. Det, har vi, det har vi måske en bedre idé om. Ikke? Jeg synes faktisk ikke, de er nogle botmarkere i undervisningen. I Men du siger simpelthen, at der er noget vigtigt i at sidde og læse tekster, der er opfundet. Ja, fordi det udvikler din fantasi. Det udvikler de der... Du, du ser jo verdener, når du ja. læser. Apropos det, der foregår herinde. I ja. sidder jo i nogle verdener, ja. som er fremmede for den du-og-jeg-verden, sidder i her, altså vores, hvad skal vi kalde det, fysiske verden. I går ind i en virtuel verden, hvor, nu ved jeg ikke, hvad det er for former for e-sport. Uh... De spiller alt lige fra Fortnite til ja. CSGO og LoL og Valorant. Det er sådan lige de ja. tre store. Og så er der også noget hygge gaming. Ja. Nu kender jeg jo lidt til den verden, ja. men du har ja. en pointe. Jamen, min pointe den er, at det de jo så oplever der, det er, sådan her kunne verden også være. Og dermed kan de forholde sig til, at synes jeg at verden skal være sådan. Altså nu er det mest LoL af dem der, du, du nævner der, jeg kender, ikke? Mm. Altså, og uh, Lord of, Lords of Legend, det er sådan. Leads of, Legends. Leads, Leads of Legend, er ja, det sådan et plykkespil. Ja. Det er faktisk et godt spørgsmål. Det er, er det ikke sådan, noget, hvor man er sådan et, et party, der går sammen, og så går ud og dræber nogle trolde med, ja. og man er ja. mod hinanden. Ja. Øh, jeg, jeg ved det faktisk ikke. Jeg er mere ja. til first person shooter, ja. som er Fortnite. der... Doom. ja det spillede ja. jeg meget. Ja. Det var fandme sjovt. Ja. <laughs> men <laughs> altså, men, men hvorfor, det er jo det vi bliver betaget af, at vi rører ja. ind i den der verden ja. der, ikke? Det, det, der siger du så, at nu kommer du ind i en verden, i en virtuel verden der er skabt for dig, når vi er i læseverdenen. Ja. Der var en pointe der, ja. en, en, Jamen, en forskel. Og, og det er altså, jo fordi det vi altså det som den der læseundersøgelse jeg leder her i Danmark Perls, viser helt ja. ind det, det der udvikler børns læsekompetence. Det er når de læser skønlitteratur i deres fritid. Ja. Det betyder ikke noget, om de læser faglitteratur i deres fritid. Nej, det, har, der er ingen pul det skader heller ikke, men der er ikke nogen positiv effekt af det. Det er der i skønhed Og det der er en forældreopgave i den her sammenhæng, det er at sætte sig ned sammen med sit barn og læse med barnet. Ja. At læse for barnet, at tale med barnet om den verden, sådan så barnet lærer, at det her det er faktisk en vigtig verden for os voksne. Ja. Og så er jeg med på, at altså, alle er jo ikke læseheste, men det du kommer fra, det, vi kan helt entydigt se i pearls jo flere hyldemeter bøger, der er i dit hjem, desto bedre læser du. Og det er jo logik for burhøns, ved jeg mene. Ja. Altså, jeg tænker også, hvis du har en helt væg fyldt med våben, så er der også en sandsynlighed for, at du har fået skudt en eller anden. Så hvis du har... Ja, det er selvfølgelig nok. Det er en hvis... meget god point, for <laughs> den vej. <laughs> ja, ja. Bare Køb bare bøger til. i stedet for våben, jeg så siger, ikke? Ja. Det tror jeg faktisk burde være et citat. Ja. <laughs> By books, not guns. Ja, By books, not guns. Det kunne godt være, at det kunne redde verden. Ja, det tror jeg faktisk, det kunne. Altså, og, og det er jo fordi, at, at hele vores eksistens som mennesker, mennesket er et socialt væsen. Det betyder, at hvis man lukker mig ind i en hule, og jeg ikke møder andre mennesker, så kommer jeg ikke til at fungere som menneske. Det er der jo desværre nogen, der har gjort ja. i historien. Ikke? Jo jeg har brug for en spejling. Altså, jeg sidder jo også og kigger på dig, for ligesom at finde ud af, at jeg forstår du rent faktisk det, jeg prøver at sige, og du kigger på mig. Og hvis du tænker, oh, måske også bare hjem, ikke? Jo. så fungerer det her ikke. Så vi sidder faktisk og interagerer nu. Ja. Og det er den interaktion, som børn har brug for, for at udvikle sig som mennesker i sociale sammenhæng. Ja. Børn skal kigges på. Børn skal se andre. Og det er skønlitteratur fremragende til. De kan jo også snakke sammen i Fortnite, de kan jo også se hinanden på kameraerne, men hvorfor er skønlitteraturen... Fordi skønlitteraturen, skønlitteraturen viser dem med nogle verdener, som de ikke møder ellers. Ja. Det er okay. en anden verden. Du, du går jo ind i et andet univers, du går ind i et fiktivt univers. Ja. Det gør hvor, du også i Fortnite? Ja. Men, men er jeg, har, jeg altså, Nu, Torkel Hanghøj, som er min gode ven fra Aalborg, Universitet, han forsker jo en del i spil. Ja. Øh, og jeg, jeg ved simpelthen ikke, om man kan sige... Det, jeg ved, det er skønlitteratur som nummer et. Så er det godt, at vi kan bruge spil senere hen til ja. det, øh, men alt er jo med måde, altså... Og i virkeligheden, så skal vi ud og lege med det, og finde ud af, ja, ja. om man kan bruge det til ja, det. Ikke? Men jeg, jeg vil sige, at jeg kan godt følge dig i tanken, fordi det, hvis jeg læser en bog, der er ingen tvivl om, så går fantasien af mig Så har man jo alle forestillingerne om, hvordan menneskerne ser ud, og hvordan de taler, og man danner sig nogle stemmer op i hovedet. Når du ja. ser en film, så er det givet for dig. Ikke? Ja. Så kommer du ind i stjernekrigen. Alle ved, hvis jeg siger Luke Skywalker, og jeg har en vis alder, så ved de godt, hvordan han ser ud, og det er Mark Hamill. Ikke? Øh, jeg har faktisk ikke set dem. Nej, men så har du en forestilling om, hvordan han ser ud. Ja. Ikke? Og du har en forestilling om, hvad de der ting er. Men hvis du ikke har set det, så ah, du har du nok set nogle klip. Så på en eller anden måde, så har du fået dannet nogle billeder, du ikke selv har dannet. Ikke? Jo. Og man kan sige, at måske går man lidt tabt af det, når du ryger ind i Fortnite. Ja, fordi der er uh, fordi det vist for dig. Der er det vist for dig. Det er skabt. Du får ikke gang på samme måde i fantasien. Ligesom du heller ikke gør en film som i en bog. Uh, har det nogen betydning i for, forhold til, hvor god du bliver til at læse? Ja, ensidigt. Okay. Altså, en der, altså, der er en signifikant korrelation imellem hvor meget du læser din fritid og din læsescore. Ja. De følger hinanden. Der er jo flere og flere der bliver opblinden. Der er flere og flere der bliver diagnostiseret overblinden. Ja. Altså, vi, vi vi ved jo faktisk ikke ja, helt det. om der bliver flere. Det er der noget der tyder på, men vi ved det faktisk ikke. Men der er flere og flere der bliver diagnostiseret overblinden. Ja. ja. Det er en, en bemærkelsesværdig stor andel altså. Ja. Ministeriets tal, som jeg husker, er, 12 procent, der i løbet af deres skoletid er blevet diagnosticeret med, ordblind, med ordblindhed. Ikke? Jo. Det er voldsomt. Ja, det, det tænker jeg. Grunden til at spørge, det var, at hvis nu der sad nogen med nogle børn, der var ordblinde, om de så ville have gavn af at sidde og læse eventyr og litteratur med, med deres forældre. Nej, fordi hvis du er for alvor ordblind, øh, så øh, kan du ikke læse dig selv. Nej. Øh, og der har vi jo en masse teknologi, at vi så kan bruge. Ja. altså at få læst op, og så videre. Ja. Altså fordi det, der jo er udfordringen for de ordblinde, det er, at de ordblinde har ikke brug for at få vide de ordblinde, for det ved de godt. Mm. Og det vil sige, at så skal vi sætte dem i nogle situationer, hvor teknologi jo jo er fremragende til at hjælpe dem ja. altså til det, sådan at de kommer ind i nogle af de samme universer. Ikke? Jo. Altså jeg hører selv meget tit lydbøger, når vi kører bil, altså tager på bilferie og kører langt. Ja. Der hører vi altid, altså sidste sommer hørte vi, hvad hedder han, ham i Israeleren med Sapiens. Harald, har. Harald Juvari. Ja, Eller, Juvari ja, Juvari. Ja. Og det, det var det, vi hørte. Altså hørte børnene det også? Ja, ja. De sad jo om bag. Okay. Eller hun sad om, vi har var en. Var den ikke? på dansk? Ja, ja. ja. Og, altså en helt igennem vidunderlig fortæller. Det var ja. så rart at høre det, ikke? Og så sidder ja. man der og kører ned ad autobanen og så videre, så... Gud... Ej... Det, det, bruger vi meget, det der med at høre lydbogen og køre ja. bil. Er det lige så godt som at læse skønlitteratur? Eller den ligger liv, jeg, jeg ved det ikke. Nej. Altså, vi ved forskningsmæssigt. Det er ikke sådan, at jeg kan sige, at ja, det er det. Eller Nej. Jeg tror det ikke, fordi du lærer ikke at læse. Altså, du Nej, ved, den tekniske det du færdighed det er i en lydbog. Og det er jo en, en ret vigtig forudsætning for et demokrati, at vi har en befolkning, der kan læse. Hvorfor? Kan vi ikke bare øh, få det ind med medierne? Fordi du kan manipuleres. Fordi den kritiske sans bliver udviklet gennem dine læsefærdigheder. Okay, øh, det er ret tydeligt at se. Så du udvikler også kritiske færdigheder ved at læse. Ja. Også skønlitteratur? Ja. Det, det, det skal vi lige have en forklaring på. Det tænker jeg, det, er... det ved jeg faktisk ikke, om jeg kan give. Nej. Altså ikke andet end det der med, at, at, at jo mere du læser, jo mere forholder du dig til andre verdener. Ja. Og det at forholde sig til andre verdener er jo at være kildekritisk. Ja. Og derfor så tror jeg, men jeg, altså jeg ved det oprigtigt ikke, om det er det der er kausaliteten, ja. øh, men vi kan se at det deres kildekritiske sans udvikles, jo mere de læser. Måske, punktum. Nej, punktum. Men punktum. jeg ved ikke helt, hvorfor. Men vi ved ikke, hvorfor. Nej. Bedre kildekritik, bedre forståelse af verden, når man læser. Ja. Punktum. Bedre forståelse af sig selv som menneske i verden. Punktum. Bedre forståelse af sig selv i interaktionen sammen med andre. Punktum. Existens, væren, etik, moral. Ja. Punktum. Hvordan får vi det her ind i skolen, så at vi får nogle af de samme effekter som fra at læse skønlitteratur, så vi stadig kan blive bedre? Hvordan får vi teknologien ind, så vi kan bruge den på en måde, så vi kan blive bedre mennesker, kende os selv, bedre relationer, øhm, mere refleksion og mere øh, kriti selv, øh, undskyld, kildekritik ja. osv.? Hvordan får vi alt det der ind i skolen? Jamen ved at gøre det. Ja, okay. <laughs> altså. Altså, og så, ja, jamen, altså min pointe her, den er at for nogle år siden, der lavede jeg et øh, forløb i en 6. klasse sammen med en god ven. Hvor vi satte 6. klasserne til at komme med deres bedste bud på, hvordan teknologi kunne indgå i plejen af mennesker med demens. Vi havde den demensfaglige leder fra plejehjemmet på besøg i klassen. Hun holdt et foredrag om demens øh, og fortalte dem om det. Vi havde børnene, altså hele klassen på besøg på plejehjemmet, hvor de skulle interviewe borgerne. Og der kan du fandme snakke om fort der, ikke? Altså... Jo. fordi de har jo ikke i stand til at fortælle, hvad de gerne vil have. Nej. Men for at give dem den her, og det er en af de stærkeste oplevelser, jeg har haft som lærer, altså det her med at se de der børn, der møder de her mennesker, som som de jo ikke helt kan læse. Nej. Altså, fordi, altså for eksempel så en af de borgere, vi talte med, uh, Ada, var elev på den franske skole, den blev bombet under 2. verdenskrig her, altså besættelsen her i Danmark. Mm. Og hun kunne ekstremt levende fortælle om, lugte, lyde, altså, og sådan Det var virkelig gribende. Og så pludselig så siger hun, at jeg skal hente børn nu. Vi er nødt til at slutte. Og så sidder vi jo alle sammen sådan lidt. Altså fordi, bum, ikke? hendes langtidshukommelse, den var der. Ja. Men hun, hun er ikke bevidst om, at hun, altså, hendes børn var jo selvfølgelig voksne. Så lidt senere så spørger vi hende, har du børn? Så siger hun, det ved jeg ikke. Nej. Det, der så sker i det der forløb, det er, at de her elever bliver så sat til at brainstorme. De får sådan en kort introduktion til mikrobitten den skal nok vende tilbage til, for den var for kort. Men de får en kort introduktion til mikrobiten, og begynder så at idégenerere. Nogle af grupperne låser sig ret hurtigt på nogle idéer, som faktisk bliver ret fede. Blandt andet den idé, der endte med at hedde fall call, som var den der tiltningsalarm, jeg snakkede om før. En anden gruppe udvikler noget, der hedder varmalarm, fordi de havde erfaret for de her borgere på pleje, at hun tit brænder sig på kaffen, og derfor satte de så sådan en alarm på, ikke med lyd, men med visuelt advarsel ikke, på mikrobitten. En tredje gruppe udviklede det, de kaldte for My Light, fordi hendes plejehjemslederen havde fortalt, at øh, altså fordi vi var i et klasselokale med automatisk lys, og så børnene sad faktisk ret stille under hendes foredrag, og så slukker lyset jo pludselig, fordi der ikke var noget bevægelse. Og det tager hun så lige op og siger, at ja, det der det fungerer ikke på et plejehjem for mennesker med demens, for de bliver bange, hvis der pludselig bliver mørkt. Og det tager den der gruppe op, og så udvikler de så den der koncept med, at der sidder en mikrobit ind i rummet, og når radiostyrken så er stærk nok på den mikrobit, der sidder på borgen, så tænder lyset. Og når radiostyrken så er svag, så slukker lyset igen, altså inden for en eller anden grænse. Og det er jo en skide fed idé, altså at bruge teknologi på den måde. Øh, altså den her alarm med borgeren faldt og lå, det var fordi, der havde været en episode på plejehjemmet et par uger før, hvor der var en borger, der var faldet om ind på sit værelse, og først var blevet fundet efter et par timer. Det er jo også en fantastisk idé, det der også er i det, det er, at det der, jo så, vi finder ud af undervejs, det var vi faktisk ikke bevidste om det, er, at det må man faktisk ikke. Fordi du kan bruge det til at overvåge borgeren. Mm. Og så kom der jo lige pludselig den der mulighed for at diskutere med eleverne, er det okay. Og det er jo en helt anden form for etisk diskussion, ja. du kan få der, fordi du har nogle elever, der faktisk har siddet med deres hjerteblod nærmest, mm. og forsøgt at designe hjælpemidler til det her. Ja. Og det kommer ved at gøre det. Og vi lærte også noget. Og ja. en af de ting, som vi lærte, altså Morten og mig, som havde lavet det her forløb, der øh, havde vi brugt for meget energi, eller vi havde brugt nødvendig energi på at sætte eleverne ind i, hvad demens var for en sygdom. Dels med besøget fra lederen, dels med nogle videoer, vi havde, og interview med borgere, og så det, at de var på pleje med. Men vi havde givet dem en for lille introduktion til mikrobiten. Ja. Og for eksempel så var der en gruppes idé, som var en terrangående rollator, som ligesom kunne hjælpe dem med at komme ud. Mm. Det kan du ikke med en, med en mikrobit. En anden gruppe havde lavet noget, de kaldte for værskabet, hvor deres pointe var at ved hjælp af temperaturmåling og fugtighedsmåling i mikrobiten. Så ville det jo fordi, da vi var på plejehjemmet, så sidder der en borger i, det var i januar måned, så sidder der en borger i shorts og tanktop oppe ja. bagved, og det undrer de sig selvfølgelig lidt over. Og spørger til derfor så ved vide, det er jo fordi, at de har ikke den der kognitive kapacitet til at forholde sig til vejret udenfor. Og deres idé, det var så at designe et skab, som ligesom kunne tilbyde to sæt tøj, der passede til vejret. Og det er jo en skide fed idé, fordi det, det var det, det, som vi så fandt ud af et langt stykke hen ad vejen, faktisk nærmest først til sidst, det var at grunden til, at de gjorde det, det, var deres ønske om at selvstændiggøre borgeren. Problemet var, at du kan ikke lave det her med en mikrobyt, altså teknisk. Ja. Altså du kan godt få den til at måle temperaturen, men altså alt det der med at få robotten til at tage det rigtige tøj frem osv. Men, men det gav os jo så den indsigt i, okay, vi har simpelthen brugt for lidt tid på at undervise med om hvad ja. den kan. Og så kaldte vi time out, som er et af de begreber, jeg bruger. Vi stoppede undervisningen, vi stoppede vores scenarie, altså, og så siger vi, at vi har simpelthen brug for lige at fokusere på, hvad sådan en mikrobit kan med input og output. Altså, hvad er det, der fører til hvad? Mm -hmm. Og der lavede vi så sådan et timeout på det, og så gik vi tilbage og kørte videre. Men ja. altså, min pointe det var, at det vi lærte, det var, at vi har simpelthen brugt for lidt energi på mikrobyten. Ja. Altså, vi har ikke klædt eleverne godt nok på til det. Og det justerer vi så undervisningsforløbet efter. Og det er jo i virkeligheden forhåbentlig et svar på det spørgsmål, du har stillet mig. Det er et genialt svar, udover at jeg ikke ved, hvad mikrobitten er og hvad Nå. den kan. Det er sådan en lille programmerbar chip, altså som du kan, ved hjælp af et input, så kan du få den til at komme et output. Ja. Altså, den kan måle temperatur, den kan måle luftfugtighed og det der med tiltningsfunktioner og sådan nogle indbyggede ting, og så kan du programmere den. Ja det er sådan et meget fedt redskab til at udvikle sådan den begyndende teknologiforståelse. Det er jo, altså, jeg ville da ønske, at jeg havde været i, var det 6. klasse? 6. klasse, ja. Ja, den 6. klasse ville jeg gerne have været i, den der. Det var, det, det var et fantastisk forløb. Ja. Altså virkelig. Altså, men det var jo også fantastisk, fordi... Hvad var forløbet så? Nej, undskyld, det var et fantastisk forløb. Fortsæt, jeg har et spørgsmål bagefter. Jamen, det var et fantastisk forløb, fordi vi faktisk ikke helt vidste... Altså Morten, som jeg lavede det her sammen med, han er sådan forholdsvis teknologikyndig, ikke? Jo. Og jeg er, var sådan didaktikeren i det, og designede, eller designet det her scenarie, forløb, hvor de skal producere noget til nogen anden grund. Men vi havde jo ikke i vores vildeste fantasi forestillet os både de oplevelser, eleverne fik på plejehjemmet, og deres idéer. Altså for eksempel så øh, en af de borgere, der også blev interviewet, hun sad med en bamse på skødet, og det undrede eleverne lidt. Og det finder de så ud i snakken, fordi de spørger, hvem er det? Jamen så siger hun, det er min søn. Det er min søn. Ja, det er min søn. Plejehjemslederen fortalte så, at hvis de tog den der bamse for hende, så gik hun helt amok. Altså hun blev altså, beskyttet simpelthen sit barn, som hun jo troede, det var. Mm. Og det er jo den der oplevelse af, at hey, verden findes. Altså at, at der er mennesker, der har den her slags udfordringer. Hvad fanden gør vi som samfund ved det? Fordi den, det er klart, at den billigste løsning, det er jo bare at spærre dem inden. Altså fordi problemet med mennesker med demens, det er, at når de bliver væk, det er enormt ressourcekrævende at finde dem igen. Mm. Derfor ville det være meget fedt, hvis vi bare kunne overvåge dem, eller spærre dem inden. De facto, at det syre, må du ikke spære dem Vel? De facto gør de det på den måde, at for at komme ud af plejehjemmet, skal du trykke på to knapper samtidig ved døren. Og det kan de kognitivt ikke kapere. Nej. Så de har ikke spredt dem ind, men de er spredt ind. De er ikke spredt ind, de kan bare ikke finde ud. Ja, så handler det jo så om for de her børn, at altså fordi de er blevet grebet af det her, vil give dem livskvalitet. Altså, ja. og, og det, det var sgu, jeg, jeg synes sku, det var rørende. Altså, jeg har to ting. Altså, først og fremmest, hvad var det for et fag? <laughs> det var sammen med læren, vi gjorde det. Men vi gjorde det som altså et teknologiforståelsesforløb. Okay. Altså fordi den skole, vi var på, vi var i gang med at lave sådan en kursus, hvor de var i gang med at indrulle øh, teknologiforståelse, det, som vi stod for. Og ja. så opstod den der idé, skal vi ikke prøve at lave et forløb, hvor vi bare giver en fuld Ja. Altså med læreren og så os to. Det var så også tre, der planlagde forløbet sammen, og så havde vi jo også sådan en, en, en teknologi med os en gang imellem. Så det opstod på den måde, og så gjorde vi det bare. Ja. Altså, og, og, og der var jo vilde kaosperioder, fordi der var ting, vi ikke havde tænkt over, men vi gjorde det, og, og jeg var jo ikke specielt kyndig på mikrobyten på det tidspunkt. Jeg har selvfølgelig lært en masse om det mm. ved at gøre det på den der måde. Ja. Og det er jo lidt det, der er mit budskab her, det er, at vi kan ikke få teknologiforståelse ind ved kun at efteruddanne lærerne. Lærerne bliver nødt til at gå ud og gøre noget og prøve noget selv for at få sådan nogle erfaring om, hvor er det, deres forståelse halter, hvor er det, de skal blive bedre. Kombineret med, at de selvfølgelig skal have noget efteruddannelse i det, fordi, som jeg sagde til at starte med den her podcast, det var, fag er ændret på grund af teknologi. Ja. Og det har de jo selvfølgelig ikke lært på læreuddannelsen, hvis det er 20 år siden, de gik der. Altså, og derfor skal de have efteruddannelse i det. Men de skal også, hvis du spørger mig, tvinges til at gøre det. Altså, mit PUD-projekt gik ud på, at de her... Øh, 90 lærere, jeg havde med i alt, 17 i første runde og nogen af 70 i anden, de fik til opgave at lave et scenariebaseret undervisningsforløb. Det vil sige et forløb, hvor eleverne skulle producere noget til nogen af en grund, inspireret af verden uden for skolen. Det var deres opgave. Og der blev lavet gode forløb, og der blev lavet dårlige forløb, og der var en hel masse refleksion hos lærerne, som opstod undervejs, og i øvrigt også hos mig. Det blev jo til min PUD. Ja. Men, men de blev tvunget til at gøre noget med teknologi, i, I, kan lave, hvad fanden I vil, men teknologi skal indgå. Det er jo ligesom kravet for de kommuner, der ligesom var med til at betale gildet. Ikke? De kan godt have efteruddannet lærerne der. Ja. Og det er jo en vej frem at gå, fordi et, det skal du. To, videndel. Tal sammen i teamet om det, ja. i stedet for, hvem bestiller øh, gardiner og så videre. Altså, når du ligesom bliver præsenteret for sådan noget undervisning, det var jo det, der sluttede med mit projekt her, det var, at lærerne så videndel i fagteamet. så præsenterede deres forløb og diskuterede det med hinanden. Og så kommer der jo alle de der diskussioner, har du jo tænkt på, Nå oh, gud, nej. Og... Altså, de der spændende snakke mellem lærerne. Mm -hmm. Så kombination af, gør det, prøv det, du fejler, og lær af det. Man skal på en eller anden måde efteruddanne lærerne, så de får noget teori, og de får nogle ord, og de skal, kunne, de skal jo kunne snakke samme sprog. Det er sådan det er oppe i mit hoved, jeg sidder og tænker. Men ud over det, så skal vi også bare tage en eller anden teknologidems med ind i undervisningen. Men vi skal selvfølgelig have en eller anden grundforståelse for det. Og så kan det få lov til at blomstre. Måske er det ikke så meget, og man skal måske heller ikke være så bange som lærer det, her, det, her, det rører jo sådan den der helt klassiske ting, som vi ved er frygteligt for lærer, fordi du får et kontroltab, ja. når du gør sådan nogle ting her. Ikke? Øh, og, og, det vi jo ved, det er, at rigtig mange lærere gør det, de ved virker. Hvilket jo er meget fornuftigt. Ja. Men dermed, så bliver de også ved hesten. Jamen, det gør de. Ikke? De bliver ved større heste, i ja. stedet for nye biler. Ja. Og udfordringen her, det er så tvinge lærerne, og jeg mener, tvinge lærerne til at sige, prøv at høre, det bliver I nødt til at forholde jer til der. I bliver nødt til at lave de her forløb. Og det er jo blandt andet det, som hende, Tina Heisel, der er min phd studerende hun er i gang med nu, øh, efter hun har observeret undervisning for at se, hvordan så det egentlig til. Ja. Og det er ret traditionelt. Hvad gør vi så for at designe en undervisning, hvor vi rent faktisk får lærere til at forholde sig til tech-begrebet? Det gør vi ved at tvinge dem til at gøre det. Vi skal tvinge lærerne til at uh, tage tech med ind i skolen. Ja, og så skal de jo også have lov til at fejle, fordi ja. der, der sker jo det, at det går galt. Ja. Altså, det gjorde det jo også for os, og vi var jo endda tre voksne, altså i periode fire om de her børn, ikke? Jo. Og vi, vi, altså, vi fejlede ikke big time, men vi fejlede og rettede så forløbet til efter det. Og det kan man ikke undgå. Nej. Og det er jo selvfølgelig også, altså når du siger der med, om jeg var ekspert i uh, læring, altså at sige, ja, det er jeg, fordi jeg er ikke bange for den der kaosfase, fordi Nej. den er der i sådan noget til undervisning. Ja. Og så handler det om, hvordan fanden navigerer jeg ud af den igen. Ja. Og grunden til, at jeg kan det, det er fordi, jeg har prøvet det. Ja, det er, det er, ja, mange gange. Ja, du har kastet dig ud i det flere ja. gange. Det kender vi, jeg kender det også som underviser. Jeg, jeg har også taget nogle nye fag for nylig, som jeg siger, det der, det kan jeg sagtens undervise i. Ja. læser det lige, så går jeg ud og underviser i ja. det. Men det er fordi, man kan wing den on ja. the fly. Man ved ja. de der begreber, man ved, ja. hvordan man kan interagere, man kan få folk til at snakke med hinanden og alle de her ting. Men det gør man jo kun ved at prøve det masser af gange, ja. og kaste sig ud i det og turde det, ja. og så tage teknologien med ind i det. Der er en ting, den anden ting, jeg vil sige i forhold til det før, med hvilket fag det var, det var det her med, at du havde kastet ud i det, havde prøvet det, og det er jo også sådan lidt, vi leger med AI lige nu, og det er også sådan, vi leger med en masse teknologi. Det er der jo bare et kæmpe problem med. Og det var det problem, du også oplevede. Det var, hov, jeg gjorde noget ulovligt. Mm -hmm. Så man kan godt kaste sig ud i det her Og man kan lege med det Man kan rent faktisk bagefter Inden at man har gjort noget ulovligt Man har ja. måske også en der har gjort noget skadeligt Det ved jeg ikke godt I ikke har gjort ikke? Men lad os da lege lidt med kloning ja. Lad os da lege lidt med atomteknologi ja. Og lad os da lege lidt med alverdens ting Som vi har sat en stopper for Fordi vi tænkte Okay det, det kan vi ikke lege med Fordi det kan jo gå galt Uden at vide at det kan gå helt galt ikke? Ja. Forstår du min pointe? Ja. Det er jo noget med at sætte nogle rammer hvor det, man godt må være inden for de her rammer. Så når man er i skolen, må man godt lave lidt ulovligheder, teste af. Altså, hvordan, hvordan forholder man sig til det? At man er i vans for ret fandt ud af, at, at, at det er lavet, det, Gud, altså, det er jo ikke, fordi det er ulovligt, fordi du kan jo godt sætte dig ned og lave nogle regler, og du får en masse mennesker til at skrive under nogle på papirer, så du kan lave en databehandleraftale, du kan lave alle de her ting, så i princippet, så kunne du have fanget det her upfront og sagt. Nej, for det er stadigvæk ulovligt at overvåge mennesker, uden deres samtykke. Enig. Du, du kan, ikke, få et samtykke fra et menneske med demens, så skal man have fat i deres vave. Ja. Dem havde vi jo også fat i, ikke? Jo. Men altså, pointen er, at plejehjemmet må jo heller ikke altså, overvåge. Ligesom de heller ikke må spærre dem ind. Ja. Altså, og man kan sige... Altså, men det er for deres eget bedste, at holde sig inden for dørene, fordi de ikke kan finde vej. Ja, ja, jamen, det er enig. Så de ikke går bliver kørt ned. Ja, men altså, jeg, jeg har ligesom to svar på det. Jeg har det kedelige svar, som er det, nej, selvfølgelig skal vi ikke gøre noget, der er ulovligt i skolen. Det, det svar, jeg så mener og tænker, det er, at det synes jeg faktisk er meget fedt, at vi gør en gang imellem, fordi mm. det er den læring, der opstod hos de, de her elever, da vi fandt ud af, vi fandt jo ud af, at det var ulovligt. Ja. Vi havde lavet det, og vi, vi synes jo, vi var pissebegejstrede alle sammen for det. Altså, prøv at tænke på det der med, at du faktisk kan overvåge borgere, så de ikke ligger og, og i deres eget uh, afføring på deres værelse, fordi de ikke kan komme op og stå. Mm. Jeg synes fandme, det er etisk i orden. Mm. Og det snakkede vi jo meget med eleverne om, at, at, vi synes, det var en etisk god idé, eller det der med at selvstændiggøre borgerne i forhold til valg af tøj, eller hvad det nu er, det er gode idéer. Ja. Men hov, det kan sgu misbruges, det havde vi sgu ikke lige tænkt på. Og så opstår snakken om eleverne. Den, den snak, der hedder, og det er jo selvfølgelig på 6. klasses niveau, fordi når nu vi sidder her som voksne, så synes jeg, at det er i orden, at min bil overvåger min kørsel. Altså principielt set ikke nej. Jeg lever med det, fordi jeg får nogle andre fordele af det, ikke? Men de irriterer mig. Mm. Øh, det irriterer mig, at jeg får reklamer for hårdtab og vægttab, når jeg er på øh, sociale medier. Og nu kan folk selvfølgelig se mig og danne deres eget indtryk af, om de synes, det er lige så urimeligt, som jeg synes. Jeg synes, det er urimeligt. Ja. <laughs> <laughs> Diskussionen, når vi ligesom er der. Okay, hvad tænker I om det? Og den snak er jo vigtig ja. i det her teknologisamfund, at vi rent faktisk får børn til at forholde sig til synes de, det er i orden. Altså, der er jo også altså, de der undersøgelser, der er lavet, hvor du har sådan en eller anden sådan, uh, computer -hej, til at vise, hvor ufattelig meget man kan finde om selv børn på nettet. Bare ved lidt fix eller lidt søgning, ikke? Mm -hmm. Hvor du bor, hvor du går til, hvilke klubber du er medlem af, din adresse, din profil på Facebook, osv., så ja. Er det okay? Det skal vi jo diskutere. Ja. Er det okay at stalke? det, okay at... Er, er, det, er det at stalke, når man googler folk? Ja. Eller er det egentlig bare sådan lige lidt for, jeg vil egentlig gerne vide, hvem det er, jeg skal mødes med, inden jeg lige... Ja. Er det æ, Ammermanden? Ja. Og jeg håber, du kan se forskel. Ja. Du jeg, har jo set ham. Det, det har jeg faktisk ikke. Har du ikke det? Jeg har, Altså, nej. Man kan jo godt se ham på, på nettet. Ja, jamen det siger du. Ja, ja. Det har jeg faktisk aldrig... Jeg har ikke ikke gået ned ad den vej der. Nej. Men pointen er, at vi må sgu godt få lov til at lege i skolen, også på grænsen til loven. Ja. Fordi det, det, er jo det, vi også... så, udvikler vi heller aldrig... Så sætter, vi ikke spørgsmål til de love, der er. Nej. Og det skal vi da. Det skal vi i høj grad. Og vi skal da gøre det, mens vi lærer. Det er jo fundamentalt i sikre. demokrati. Og så er jeg tilbage til min pointe. Hvis du ikke uddanner din befolkning, så de kan forholde sig til lovene, så er det jo ikke et demokrati. Det er jo derfor, jeg siger, at når 5, op mod 25 procent af vores lever ikke kan læse, så er det en trussel mod vores demokrati. Fordi de er så let at manipulere. Altså, så det er, altså, jeg er dybt alvorlig her. Jeg synes, det er en kæmpe katastrofe, det der foregår. Vi skal uddanne dem for... Altså, det kræver simpelthen uddannede mennesker at være et demokrati, der skal fungere. Jeg ser en trussel i vores demokrati, hvis vi ikke klæder vores børn på at forholde sig til økologiforståelse. Jeg ser et behov for at efteruddanne lærerne inden for det her felt i alle fag. Jeg ser også et kæmpe behov for, at lærerne gør det. Kvejer sig, kaster sig ud i det og fejler, for det er den måde, de lærer det på. Og hvordan får vi dem til det? De projekter, jeg har været med, har jo været tvang. Det skal du. Og så har de haft øh, altså fagfolk til at støtte sig. Ikke? Så, så der er en efteruddannelsesbyrde der. Og så er, kan lærerne jo altså faktisk, altså og er generelt ret kloge, de, hvis de får lov til at snakke sammen og diskutere, så kan de også nå et stykke af vejen. Men det koster penge der. Men jeg synes ikke, vi som samfund har råd til at lade være. Nej. Tilbage til din Det mest digitaliserede samfund. Den dummeste en ikke? Det var ikke sådan helt, du sagde det, men det var mig, der sagde det. Det var en fornøjelse, du kom. Hej derude.